Ida, du har din konfirmationskjole. Kan du ikke prøve at forklare mig, fortælle mig, hvor du har fundet den, og fortælle mig lidt om den? Jo, men altså, vi var inde på Gul og Gratis, eller sådan noget, hvor vi havde kigget på en konfirmationskjole, da vi gerne ville spare lidt, i stedet for at gå og købe en ny. Og så fandt vi den her, som kun kostede 700 kroner, og det var sådan lidt et sats at køre hele vejen til Silkeborg, men det gjorde vi så, og den passede perfekt. Og så fik vi den så for 700 kroner. Okay. Hvorfor har du valgt at... Hvorfor har du egentlig valgt at købe den brugt? Der er mange, der giver en 3-4.000 for sådan en. Jamen, jeg tænkte, jeg ville hellere have lidt ekstra penge til andedagstøj og så videre, og i stedet for at gå og bruge så mange penge, det kjolen kun skal bruges én gang. Men I vil gøre klar her til konfirmation, hvor mange skal I være? Jamen, vi skal være 30. Og hvorfor har I valgt at holde den hjemme? Jamen det har vi, fordi vi synes egentlig, det er mere hyggeligt og lidt mere nærværende, når vi er hos os selv, og gæsterne ligesom kan gå lidt ud i haven, og de unge mennesker kan gå lidt ovenpå, og man kan sådan lidt mere afslappende, end hvis man holder det på en restaurant eller et andet forsamlingshus, eller hvad det nu kunne være. Så det har ikke noget at gøre med prisen? Nej, jeg tror faktisk, at jeg tror ikke, man sparer det helt store ved at holde det hjemme. En lille smule måske, men... Det er egentlig mest for at få det der hjemvante og nære. Og hvad er du budgetteret med? Hvad står Idas konfirmation i? Mellem 25.000 og 30.000. Det er omkring.